Syv, tror jeg. 9, tror jeg. Jeg er rimelig sikker på, at det skal være her. Så 9, tror jeg. Jeg tror, jeg er 9. Det vil jeg rigtig gerne, faktisk. Det er nok et 10-tal. Det er nok det gymnasie, jeg rigtig gerne vil gå på. 8, tror jeg nok. Ja. 5, 6, 7, jeg ved ikke. Jo. Jeg har kigget på et par gymnasier, men det vil nok være 7, fordi jeg kender også en del, der er gået her og har været rigtig positive over for det. 8, altså fordi jeg kommer her fra Ringsted, så det er mest det der med transport. Jeg synes, der er et problem, men ellers så er det super hyggeligt. Jeg skal enten herhen, eller så skal jeg på Katedralen, så... Men jeg vil hellere herhen, tror jeg, end på Katedralen. Jeg har hørt meget godt om det, med at det er rigtig godt, og jeg kender også en, der går her nu allerede, og hun siger, at det er rigtig godt. Jeg havde hørt, at det var lidt et flipper-gymnasium. Jeg har hørt, at det er flipper-gymnasium. Altså, man får altid at vide, at det er sådan et hippie-sted. Man har hørt, det er flipper-gymnasium, men man har også hørt, at alle er velkommen, så... Jeg har hørt rigtig meget om det her med, at I alle sammen er nogle hippier. At der er mange hippier her. Altså, dem, der har mest forstand på det, omtaler det som amt. Altså, jeg kalder det amtet. Amgymnasiet. Ja, amtet. For det meste amtet. Amtet. Og det skal være sådan på papir og på hjemmesider og sådan noget, så det er Roskilde Gymnasie, men når det er mennesker, der taler om det, så bliver det omtalt som amtet. Jeg kan godt lide, at de både lægger vægt på det faglige og meget på det sociale og fællesskabet. Jeg synes, de ligesom har de værdier, jeg gerne vil have, og så er det også fordi, det ligger sådan. Det er det nemmeste for mig at komme hen, og så jeg synes bare, det passer rigtig perfekt. Det ser fedt ud, og mor gik på det, da hun var ung, så... Det opnår alle mine forventninger. Godt indtil videre, det er det eneste, jeg kan sige. Positivt. Mere positivt end før, faktisk. Jeg har fundet nogle rigtig gode linjer, og jeg synes, der er mange muligheder. Jamen, jeg er kun blevet bekræftet i alt det, jeg har hørt. Jeg synes, det har været rigtig godt. Altså, at man bare kan... I sagde, at man kunne udfolde sig og sådan noget, det ved jeg ikke. Det lyder da meget fedt.